Det lyder, når jeg begynder at tage skade. Ja, det var nu. Så jeg har lige opdaget, at der er flere forskellige zoner og skade, du kan tage. Jeg er bare faldet ind i et stort, tykt fog. Jeg bliver ved med at falde. Eller hvad? Jo, jeg er død, men min krop bliver ved med at falde. Ryge længere og længere ud. Jeg tror, den har ramt en eller anden invisible floor. Ja, nu dør du. Du død. Jeg ved ikke, om du kommer til at møde mig. No way, du var længere end mig. Right click to respawn. Oh my god, den har givet mig et helt loading screen. Gud, det lagger. Jeg har 14 FPS i det her område. Ja. Jeg tror ikke, jeg var særlig glad.